stor misforståelse, at man ikke må save i valnødetræerne. Der er stor beskæringsarbejde. De ser sådan der ud, når de er klippet første gang. Det handler om at få lys ind i kronen, så valnødderne får sol og kan blive store og flotte. Og her er bundklipningen lavet, og her mangler topklipningen at blive lavet.